Du starter bare ind, Lukas. Hej YouTube. I dag spiller vi det. Ja. Jeg tænker, husk hvad nu jeg skal købe til Gå væk. Demonstrate. Demonstrate det der. Fuck, gå væk med dig. Og det kan vist Gå ikke væk selv. Lol, vi er ikke sammen. Jo, okay, vi spiller med 3 random personer. Det er Zed, Pantheon og Veigar. Veigar skal du med. Ja. Varus med. No. Varus skal sgu da ikke med, du er ADC. Du er et carry. Er det ikke Veigars YouTube? Skriv i beskrivelsen, hvem der skulle gå med af os. Er det ikke Veigar? Veigar. Ja, Veigar går med. På vores team er det i hvert fald. Er der nogen her? Nej. Nå, så er vi bare ikke nogen midt. I don't care. Pas på, hun kaster bare sit spyd. Lifesteal. Så klarede vi det meget hurtigt. Det kommer sgu igen. Det kommer igen. Og bare lige så, altså jeg plejer at spille okay med Warwick, men jeg er ikke den bedste. Og jeg er heller ikke den bedste med Warwick. Der er nogen, der ringer. Shut up. Det... Var det Frico, der ringede? Det ved jeg ikke helt. Jeg har ikke lige lydet af det endnu. Altså inden med dans. Så lader du mit lal ned, så lader du mit lal ned. Hvad er det snart? Har du startet igen? Nej, jeg har startet igen. Så er det hende her. Hvem er det nu, det er en Nidalee? En Nidalee. Så jeg har slet ikke nakket nogen minions endnu. Hun går afsnit. Det er heller ikke. Hun gør ikke farve. Så okay. Altså, jeg synes Lukas som kommanderer ikke. Nej, du er bare lige. Ja, jeg er bare new. Jeg er ikke pro. Jeg er slet ikke pro. Du er for meget bedre end mig. Det gør, hvad jeg er bedre end dig, men jeg er så måske pro. Nej, okay. Ej, hvis jeg havde kommet hen og sat brugt Q på en nit, ikke? Og så bare havde sat Ignite, så havde jeg fået hende. Ja. Nej, på Wayne hedder det. Hvor er de henne, så kan han bruge mit Q. Wayne er gået, og nu kommer han tilbage igen. Altså, jeg har ikke særlig meget liv tilbage, altså bare så ved det. Nej, det er det. Wow, det var noget, der også forstod det der. Okay. Åh, no, don't... fuck, jeg er heldig. Er det egentlig nogen, der får first blood med en? Nej. Vi går der nu. No! Ja, det gør jeg. Jeg håber snart, der kommer igen, så jeg er Ja. I am forsaken. Bloodthirst. Var det Nils, eller var det, hvad det hedder, Nils Q? Ja. Så er der spil. Det der spyd, det bare røg afsted. Hvis du lige ser, hvordan det går i midt. De er 2 i midt, hvorfor er de det? Det ved jeg ikke. Bloodshed carries a price. Så kan sæt lidt. Og så kom Jane til at snige. Ej, jeg elsker virkelig bare, at vi kan have sådan fede magier. Ja, han er også ven, hvor han bare slår af helvedes til. W. Det er hvor han slår hurtigere. Ja, og så hvor det slår helt vildt meget. Er det kun også 2, der er her nu? Altså den her? Ja, altså lige nu er det kun også 2, der er her. Nej.
Only Jeg må lige cowards se. see their fate. Du skal passe på. Jeg har mit tube. Owned. Give Der me blev a hun lige target. owned. Nu heller ikke. Nu heller ikke med så meget liv eller han. Jeg har snart mit tube. Der havde du et kug. Ja, det er derfor jeg sagde, der havde du. Okay, altså hvis det kun er nitte, der er der ikke, så tager vi bare, så slår vi bare lidt på tower. Jeg kan godt ramme hende med mit tube. Do it. Jeg tror, du bliver nakket af tower og alt muligt. Jeg har sat helt under kontrol. Nej, det har jeg ikke. Jeg er bare på min tube. Det er et stærkt angreb. Større tid. No. Tag lige hende der. Jeg recaller. Enemy has been slain. To lose. Hvor meget liv har du? Så kom med hjælp. Jeg er nok til at tage hende. Kan du se? Jeg recaller altså lige. My purpose is clear. Fuck dig selv. Jeg skal have Berserk Grace nu. Jeg er helt rød nu. There is no salvation. Nå kom du også. Der var party i går. Kom der party spawn. Hvad så? Oh yeah. Look at me. Stille og roligt. Okay. Jeg så bare sådan stille og roligt nu. I'm on borrowed time. Altså hvorfor er der 2 i midt og 1 bot, og så Jeg har vores eneste kill. Jeg kan godt lide 8 minutter i en game, hvis der er 1-1. Godt. It's gonna be a long game. ja. Jeg var overhovedet ikke på nu, men jeg så var kun. Så tower. Gør vi? Ja. Så snart du er bagefter, ikke? Men han kommer vente, vi tager Team has destroyed a turret. To their end. kom der ikke nogen her. Jeg vil have alt først. An enemy has have been ult. slain. Ja, kom, vi tager hende. An ally has been slain. Kan vi ikke? An enemy has been slain. På en måde kan jeg stunne. Nej, det vil ikke stunne, det vil mere snære. Altså, det skader ikke for det der. Det misser jo sådan lidt tube. Løb. Purpose is clear. Ja, den er Slain. Så når jeg lige får old, så prøver jeg det. Hvad er det, der spiller værst, eller? Jeg har ikke engang mit ult endnu. Nej, Så på recall du, eller hvad? I do jeg what nakker I min must. Jeg står her og venter. Nå, okay. Jeg går lige hen til den her. Hjælp mig lige med den, men jeg skal have den, okay? Jeg bruger mega meget mana. Til det store, så tager jeg bare det små. Er det okay? Ja, Jeg må ikke tage den, så værsgo. Altså, der er helt vildt mange midt, eller hvad? hallo, vi pusher bare her i toppen. Så vinder vi. Forsaken. Jeg har mit ult nu. Nej, fuck, så tænker jeg tower.
Beware a man with nothing to lose. Jeg løber lige hurtigt lidt væk. Nu er til noget af det. Pas på. Skyder tower på dig. Ja, de skød lige på mig. Give me a target. Okay, der var en her, der løb ind her, så pas på. Jeg flygter bare, okay? Ja, ja. Hvad? Ja, ja. Okay, det var nu. And slain. Okay. 2 feet. 2 feet, okay. Nej, hun fik faktisk sine 2 første kills der. Ja. Så det var ikke faktisk ikke 2 feet, vel? Altså, min spot 0. Katie gør bare altid med. Ja, jeg synes, det var altid hende, der skal bestemme over os. Jeg er bare den eneste, der har fået et plus for vores hold, altså sæt. Bloodshed carries a price. Jeg har fået 2 kills. Jeg får 2 assets. Jeg forstår ikke, hvorfor man køber de der sko som til Pantheon. De der hurtige sko, jeg forstår det ikke. Skal man ikke købe armorsko i stedet for, eller sådan noget? Det ved jeg da ikke. Er der nogen, der slår på vores tower? An enemy has been slain. Nu skal du væk. An ally has been slain. Oh. Yeah. Okay, jeg håber da ikke, der kommer nogen. Det gør jeg. Og hvis det gør, så tager vi den bare. Og jeg feeder. Jeg er så feeder. Hvad level er du? Jeg er level 7. Så er det godt. I'm on Now borrowed it's- time. Han er okay, det her. Den nu. Løb. Pity those who cross me. Nu skal vi tage Lux. Bloodshed. Jeg skal lige hurtigt ind og sætte Ignite på hende. Jeg venter lige her i huset. Kom med. Det dør. Ej, jeg får 60 nu. Ej, hvor er det godt. Er det? Det går. Jeg er nået noget i sæt. Så er det ved at dø. You can't take Warwick. Så venter jeg med de om, at jeg Jackson dør nu. I do what I must. Er du også lige med nu? Så skal jeg også bare komme der. Det er mest fordi, der er sådan bare en milliard mennesker her i midten. Okay, så kommer jeg der også. Only cowards. Altså hvis 3 mennesker er en milliard, ikke, så... Hey, where is så? Don't get killed. Hvorfor har jeg fået 4 og 6 nu? Den må du gøre. Enemy Hvad double med kill. 6? Hvem er sidst? Hvem var det, der levede? Det må han ikke. Han ikke. Fuck, jeg synger hele tiden. Det er fucking mærkeligt. Jeg hader det. Gider ikke. My purpose is clear.
så er ally den has tilbage, been slain. og der sker en hel masse, det er derfor, An det er ally svært. has been slain. Og jeg tror, An nu kan så enemy has been slain. så jeg kommer lige med. An ally has been slain. Hvordan synes du selv lidt over med? Mig? Ja. Det er ikke mit lane. Du var fuldstændig ligeglad med, der er nærmest 5 mennesker derinde. Ja. Det er bare godt for vores lane. Nu kan vi på her. Ja, Ej, jeg står altså i midt nu. ja, det var det hedder. Det var i selv beskrevet. New team never help. I'm on borrowed Så kommer bare lige 4 mand med, og så bliver han ikke engang hjælpe mig. Så slår du bare igen, det er da utroligt. Altså i vandpost, det er alle 5 mand, der kommer. Så dør du nok, så skal du se. There is no salvation. Så kommer Vader lige. Hej Vader. Hi. What are you doing today, bro? Det er stadig det der. Det stod der stadig lidt over 300 på mig. Hvem skulle? Jeg kan ikke huske. Luxus? Nej, det der spyd. Det er daily eller sådan noget, jeg kan ikke huske det. Nå, jeg nytter lige. Det er stadig bare 400 på mig, I mand. do what I Okay. must. Jeg kommer til. Okay, vi nakker lige først det med midt. Kill everybody. Nakker vi, eller dør vi? Okay, fuck, så løber jeg lige ind i det her. Lige ind i det. Jeg går overhovedet ikke. Jeg kan godt kille. Jeg står noget til nu. Måske skulle du gå lidt tilbage. Now you're right. Jeg står lige Until the morning. Da jeg var rigtig doven. Vil du gerne være rigtig doven? Nogle gange. Havde jeg været op til klokken... Klokken 2 eller sådan noget. Ja. Det var fucking sjovt. Carries a price. Vi lavede body rock. Do-do-do. Bodies are out of body. Ej, gå væk med det. Så lad det være. Bare totalt til tider. Så lad det være. Så går det væk. Ej, gå væk. Jeg kan ned til dragen, please. Jeg vil da... Det var bare lidt noget, så jeg kommer lige bagfra. Enemy double kill. Okay, hvad skal jeg gøre her? Hvad skal jeg gøre? Så dragen. Nu tager dragen. Okay, så skriver de, jeg er noob. Hvis jeg havde gået derind, så havde jeg været død. Oh my god. Your turret has been destroyed. Jeg tager det bare dragen, mand. Slå af. An enemy is Give unstoppable. me a target. Hvad synes du selv, når du hører ordet midt? Så jeg står her og venter på tower, så bare nakke dem alle sammen, når jeg kommer med mit alt. Jeg står bare ikke over tower, mand. Wow. The Jax. That is Jax. An enemy has been slain. I know him. Oh, ej, hvor er det dårligt, det der. Run, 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 run. Ej, kom nu. Ej, så er det ved at sætte til 20. Kan vi ikke gøre det lidt bedre? Gør været lidt bedre. Skal vi overgive os? Nej. Okay. My Jeg har work ikke is tabt. not done. Nej, du har ikke. Vi har ikke.
Hvorfor siger jeg reporters? Det er der skal reporters, hvis der er nogen, der skal reporters. Ja, Hvad har jeg gjort? se den score. Ja, okay, hallo. Måske der har taget nogle af dem tåls. My purpose is Jeg har ikke taget nogen clear. kills. Jeg har selv skaffet dem. Jeg har nok lidt til mig. Ja, men jeg har nok skrevet mest Det måske. var det jo så i gang med, at jeg ikke har brug. Og det var med det. Jeg er meget i gang med det. Okay, jeg begynder at skrive, jeg er lidt utilfreds. Jeg løber. Og så er jeg så tæt på, at det skal. Sådan går det. Seriøst, jeg tror, hun havde 100 liv. Altså, jeg kan ikke gøre noget, desværre, Pandien. Jo, jeg kan sætte Ignite på Jax. Altså, det er sådan lige hjælp. An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Kills. Enemy triple kill! Gå ikke. Det. Fuck! Report it. Only cowards flee their fate. Er du sikker på, at vi ikke har tabt? Ja, altså, jeg er feedet. Er du feedet? Ja. Jeg har overscore. Jeg var den eneste på vores hold, der ikke har nogen kills. Fuck dig, Vega. Så tager jeg bare mine minions. Vega, hvad har jeg gjort dig? Has destroyed a turret. There is no Jeg køber en Warmox armor. Your team has destroyed a turret. I saved you. Oh. Go away with bullshit. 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 Bagfra. Oh, Jax, I'm too fast. Hey, Jax, du kan ikke fange mig. Han er ikke engang efter det mere. Jo. Six, bitch. No. Ja, der er 4 mand efter, der heller løbe. I do what I must. An enemy is legendary. Trollololo. Eller var det bare lidt lille med, eller hvad? Så er det ikke, hvordan jeg trollede dem. Jo. Hey, jeg køber en Warmox armor, jeg gør. There is Så no må du gøre det. salvation. 2 sek. My purpose is clear. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy is Okay, legendary. taber I uden mig? Ja. An enemy has been slain. My work is Ja, så. Okay, det har jeg virkelig godt kaldt for til. Enemy double kill. Måske. Ha, Jax. Too fast. Vi får et double kill. Fuck, hun skader meget, mand. Jeg vidste bare, at du ikke ville få double kill. Hvad spiller du mig? Ikke noget. Og så skylder noget. I Jeg am vil bare have et forsaken. enkelt kill, er det så svært at få langt? Ja. Jeg har den bedste fart på hele banen.
Nej, det er faktisk... Wow, der var en minions her. Har jeg ikke den? Nej, det er ikke mere. Jeg tager lige top. Vil du med mig? No, Zed har lige så mange minions som mig. Jeg har 43. Hvor mange minions har du? Jeg har 104. Det er... Men Zed, han har 105 lige om lidt. Zed. Han er 106. Det er bare minions, man. Slap af. Carries a price. Never surrender. Men de er aldrig op. Never surrender. Only cowards Never surrender. Hvad Pantheon? Okay, er vi ikke enige om, at jeg ikke kan gøre noget her? An enemy is Jo, så legendary. kom lige og hjælp mig. give me a Jeg lige target. med straven. Og jeg hader loops. Det er det verdens dårligste kamp ever. Okay, Halle, vi har tabt. Jo, vi har. Never surrender! Jeg giver aldrig op. Jeg surrender ikke et game. Jeg nægter at surrender et game. Your enemy is legendary. Never surrender, Warwick. Your turret has Never been surrender. destroyed. Nej, vi har ikke tabt. Kom lige top så. Hvis vi ikke har tabt, så kom What I top. must. Shut down. Hvis vi har tabt, så bliv der. Nå, det, vi har ikke tabt, men jeg bliver her. Vi er nødt til ham der. Nej, så lad mig gå det op. I think. Brr. Leave my world. I ever lortet. Skyd Der hurtigt, mand. bor en pik. Og han pikkede mig. Han triggede mig. What the heck? Okay, hvad skal jeg gøre? Beware a man Sir. with nothing to lose. An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain. Ja, okay, og han siger ja nu. Filmer du stadig? Bloodshed carries a price. Kommer du? Ja. Kan du ikke tage Lux? Åh. Seduxi? My Jeg troede bare, at det var purpose is en mere, der var der. Your turret Nej, jeg has kan been ikke tage destroyed. loops. 100 så her. Flytter vi. Nej, jeg gider ikke hjælpe mit. Fuck ja. Your inhibitor has been I destroyed. do what I must. Kom så. Nu tager vi. Sin An fokus ally og has been slain. det vil være det hedder Lux. Ups. Enemy has been slain. Enemy double kill. Jeg hader loops. Ja. Jeg hader det her game, mand. Det er ikke fedt. Jeg tager bare ikke nok nogen. Det er fordi du har 0 Ja, det er kills. derfor ikke nok. Du skal stå i baggrunden i stedet for bare at køre attack. Fint. Du har ikke sagt det i starten af gamet. Du burde selv vide det nu, hvor du skyder. Åh ja, det giver lidt mere mening.
cowards flee their fate. For kan det, hvis det var sådan her, som jeg havde det i går. Hvis det bliver sådan her hver weekend, ikke, så bliver det fucking sjovt at have weekend. Hvorfor? Vi holdt fest. Vi holder sgu fest. Vil du også holde fest? Vil du holde en fest? Nej. Må du holde en fest? Må jeg komme nu? Ja, ja. Til en fest? Yeah! Ja, Vi laver kom så. LAN party. Så danser vi. Dance. Min dans, det var jeg sjovt på. Det er min også. Og det er mit ikke også. Helt Okay, specielt så- med minions. Det er min dans, det her. Oh yeah, der er LAN party her, vil du være med? I am Vil du ikke hjælpe mig lidt? Det er da lol. Det er vi da. Enemy killing spree. Never Okay. Enemy rampage. Never can defeat me. Kan næsten ikke starte på mig. For væk, never surrender. Ja, kom bare en mere. Ja! Jeg lader være lampe. Og så bliver jeg ved. Okay. Kom ind. Så er der ikke noget. Nej, det Okay. jeg har dårligt game. Det er derfor YouTube. Defeat. For det er så meget. Hej. Sig lige hej, Lukas. Så. Roller.